Så klokken 2:15. Jeg har skruet ned for alle mine parsellinger, så. Men det hjælper altså ikke noget, fordi der er alt for meget lys stadigvæk. Så, men der er jo, blev jeg ikke ved med at skinne til klokken 10 i aften. Men det bliver altså ved et par timer endnu. Jeg skal lige putte min video op. Så det har irriteret mig flere timer nu. Så kan jeg ikke rigtig huske sådan nogle mørklægningsgardiner engang. Så jeg er gået i gang med den der 6 timers video. Men det er sådan noget super tidlig morgenlys, hvor det er sådan lidt mørkt og sådan noget. Man kan heller ikke se noget som helst der. Man kan ikke se, når det er så mørkt, så lyst her, og så sådan noget mærkeligt. Sådan noget morgenlys der, man kan ikke se noget som helst. Så. Så jeg har set 4 minutter, der er 5 timer og 42 minutter. Så man kører der de næste 5,5 time. Man kører, du ser, jeg kan ikke se noget som helst. Sådan der han kører, der er der jo helt mørkt, mørkt og lyst, men du kan ikke se noget som helst. Så men jeg kigger videre nu, 4:15. Så det er i hvert fald helt vildt irriterende.